morgen. Det er tredje dagen på vores påsketur. Jeg er rimelig frisk. Klokken er lidt over 7. Jeg havde egentlig planlagt at gå op klokken, stå op klokken 6 og komme på en tidlig start, men da det egentlig var stadigvæk på mørk klokken 6, blev jeg selv om at sove lidt længere. Mine ting er stort set blevet tør. Den regn, de har lovet her, der skulle regne herfra til klokken 8, den er ikke rigtig kommet. Der er skyfri himmel. Sådan, mere eller mindre. Så det er bare super lækkert, så nu vil jeg have takket sammen og lavet noget mad, og så vil jeg afsted. Så er vi afsted igen på tredje dagen, må det være. Det her nedbør, vi havde lovet, da vi kom, var mellem fra 6 og klokken 8. Det her åbenbart, det havde vi lavet om til mellem 8 og 10, så det betyder, at det er mens jeg er kommet afsted. Det har sneet lidt, så jeg håber lidt, det falder som sne det hele. Så bliver jeg nok ikke så våd eller slud, eller hvad det nu er. I hvert fald væsentligt bedre, end det står nede og stænger. Men vi har en lang dag foran os. Og vi er kommet lidt senere sted, end jeg havde håbet. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Lige nu der går jeg meget lige skovvej. Jeg valgte i går, og jeg sad og rodede med min kamera, og så brækte det ene ben af til min tripod. Så det er jeg lidt træt af. Så der bliver nok ikke så mange af de her fantastiske film, hvor man går ud af landevejen på kameraet, de står tilbage. Dem kommer der nok ikke så meget mere. Nu ligger den skraldespand, som vi skal smide af et eller andet sted. Jeg håber, der kommer noget p-pas hernede af. Der håber jeg, der er en skraldespand. Nu må vi se. Jeg ville lige lave en af vores fine, nu går vi ned ad vejen montage med min ødelagte tripod, hvilket så resulterer i, at nummer to ben knækker der det. Så nu er der kun et ben tilbage på min tripod, så nu tror jeg bare, at jeg smider den ud næste mulighed, jeg får. Men solen er kommet frem, så det er bare mega lækkert. Vi går ind i noget skovværk, vi er på vej mod Ulvedalen. Det siges, der skulle være ulve der, rent faktisk. Det fik vi at vide, i hvert fald at vide i går. Så nu må vi se, om vi ser en. Jeg tvivler. Jeg har min egen med, så det er fint. Vi er endelig kom de lidt læ. De sidste 5-6 km vi har gået. Det har bare været ren elendighed. Det har været åben marker. Og bare, det er bare, at vi blæser ret meget, og det har regnet og havlet. Endelig kom de læ af lidt skov. Så nu skulle der helst være lidt mere skovvæk her. I hvert fald næste mange kilometer. Jeg ved ikke, om I kan høre, hvor meget det blæser, eller se det. Det blæser ret meget i dag. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Tak at være alt det her regn, der er kommet de sidste par dage, så ser regnet mere eller mindre sådan her ud. Så det er sådan med at gå, hvor der lige er plads, hvor man kan få holde våde tæer, eller tørre tæer. Ikke våde tæer, det er ret dumt at have våde tæer, når man går. Prøv at være. Ej, jeg er ret ligeglad. Blæser ret meget. Går også lige ude i det åbne lige nu. Kæmpe stort og åbent område foran os.
mener, jeg skal den vej til venstre. Det bliver træls. Der er åbenbart lige noget traktor og noget skovfældningsudstyr, der har kørt hele stien op. Godt synes, som om vi måske får lidt våde tæer nu. Vi har lige haft noget råvildt til at rende over vejen 50 meter fra os. Ser ret meget dyrlig hud, eller Aya spotter det først, som hun også gjorde her. Jeg stod bare skønt på hende for at komme videre. Men der var ligesom grund til, at hun kiggede den vej. Ser en del dyr, kaniner, rovfugle, rådyr, enkelt krondyr. Enkelt krondyr, eller så har det været rådyr på steroider. Ja, stoppet for at gøre det. Pause, hold pause. Det her, det er vores frokostpause nu her. Vi er lidt over halvvejs på ruten. Så det er en rigtig lækker shelterplads. Jeg tror, den hedder Skilhøje. Den har det hele, sådan set. Super lækker. Det gør nok ikke her, jeg skal sove nat. Jeg skal lige gå et stykke længere, før jeg kan finde til ro. Klokken er lidt over 11:45 cirka. Egentlig forventede det først var her kl. 1. Så jeg er sådan foran tidsplanen, så det er super lækker. Så nu tror jeg, at jeg tager et ekstra godt, ekstra lang hvil. Ej, jeg er også lidt træt. Og jeg har været ude til her. Vi har lige været igennem nærmest en sump. Simpelthen så rigtig, rigtig hårdt terræn igennem. Så, men nu er vi her, og her er bare lækkert. Og solen skinner på os, så det er bare godt. Det her er, hvad der er tilbage af min tripod. Den er gået ret godt og grundigt i stykker. Så nu ryger den ud. Den ryger i skraldespanden. Slut med den. Til gengæld. Goddag, selfie-stang. Nu er vi godt kørende igen. Så er vi stærkt på vej videre med fyldte maver, godt udhvilet, tørre sokker, solceller på taget og våde sokker og våd shamak til at hænge på hænge bag på tasken til at tørre. Min solceller på taget de oplader min powerbank, som vi lægger i tasken. Mens jeg rent faktisk holdt pause på stedet, de her solceller på powerbank, og opladet mit GoPro fuldt på en lille time, har det lavet mit GoPro-kamera helt op. Så det her var super, super fedt. Solen skinner også nu, så der er godt gang i den. Det er bare dejligt. Så har jeg lidt strøm at være med til alle mine gadgets. Telefoner og GoPro-kamera og pandelamp. Jeg mangler cirka 12 km af dagen. Så er jeg fremme ved det næste shelter. Så det er godt mod, for der skulle gerne gå en 4 timer, så skulle jeg være der. Woo! Selfie stang! Sidder og har et kort hvil her. Vi har lige gået en lille times tid.
Det er ikke det værste sted i hele verden at holde pause. Her er læ på vinden. Og dejlig sol. Det er sgu skønt at være her nu. Jeg har ikke mødt andre vandrere. Men jeg ved ikke, om de først kommer ud i morgen. Eller torsdag. Ja, det er det i dag. Det er onsdag. I morgen så. Ja, det var i morgen. De kommer nok først i morgen. Snakker med mennesker på den anden lejrplads. Som havde mødt. Der var nogen, der havde mødt flere hold vandrere. Men de går nok foran mig. Så det kan være, at jeg render ind i nogen. Det er lidt en skam, at sæsonen for blåbær, den er ikke rigtig kommet endnu. Fordi der er godt nok mange blåbærbusk lige her. Nå, det var gået cirka 1,5 meter, så fik jeg færden et eller andet. Så lige nu der graver vi. Hvad sagde jeg? Hvad fanger du? Fanger du noget? Fanger du noget? Jeg ved ikke, om man kan se det, men lige 60 meter længere frem, der ligger der en hare. Ej, jeg har ikke opdaget den endnu. Men jeg tror, hun har færden af den. Jeg ved ikke, om man kan se den. Den er sådan lige på toppen af bakken over. Over i højre side. Nu må vi se, om hun får øje på den. Ej, der løber den. Ja, jeg tror sgu ikke, jeg tror ikke, hun så den. Det er sjovt at komme gående ind i en skov. Så drejer man til højre. Og bum! Så er der bare elledninger i vildskab. Det minder mig om en tur, jeg var på for nogle år tilbage. I Sverige, sammen med nogle kammerater, Kim blandt andet var med, hvor vi følger sådan nogle elledninger over en 5-6 km, og de går bare op, de bare bakker op og bakker ned, og bakker op og bakker ned, og det regnede. Det var bare demotiverende. Ja, du ved hvad jeg mener. Rigtig meget demotiverende. Så heldigvis her, der skal jeg bare lige forbi dem. Jeg skal ikke følge dem. Lige at på kortet der er det vist, at det er en primitiv lejrplads uden shelter. Jeg synes nu ikke, den ser så primitiv ud. Det er da ren luksus, det her. Vi tager lige 5 minutters pause her, inden vi går videre. Jeg er sådan lidt splittet. Det er en super lækker plads, jeg er kommet til her. Shelterplads. Det eneste problem, der er, det er, at jeg har ingen vand her. Og jeg har ikke nok vand med. Jeg har cirka 0,5 liter. Det er ikke nok til mig og hunden. I hvert fald ikke til mad og drikke. Så jeg er nok nødt til at fortsætte, desværre, fordi pladsen er hegnet ind, så hunden kan regne den fri her. Jeg kan også se, at der har været folk her med heste. Det er lidt en skam, så jeg bliver nok nødt til at vende tilbage til en anden gang. Og så husk at have vand med, for den er godt nok lækker. Okay. Planer. De er til for at blive lavet om. Jeg har lige været ude og kigge lidt. Der er ikke rigtig noget frisk vand, men der ligger en sø ikke så langt derfra, så der går jeg ned og henter noget vand og koger det. Så burde det også være fint. Det sker der ikke noget ved. Og så bliver vi her i nat, og så går vi i morgen, og så må vi se, hvor fanden vi ender henne. Hvor vi ender. Om det bliver... Om vi går de ekstra kilometer. De ekstra 4 kilometer, som jeg ikke går i dag. Så tager jeg dem i morgen. Og så går ned til det oprindelige, eller vi stopper før og tager en shelter før, eller en lejrplads før. Det må vi finde ud af i morgen. Vi bliver i hvert fald her. Har rart, har dejligt, og jeg kan rende frit rundt. Lige nu ligger hun og sover. Så det er bare lækkert. Jeg er ude og skaffe noget vand, tror jeg. Jeg tror gerne, at hun vil blive her. Så det tror jeg, vi gør. Vandet, jeg har hentet, det er måske lidt af... Jeg er tvivlsom karakter, men vi er stadigvæk i Norden, så det burde ikke være noget, jeg dør af. Og desuden, så nu her kommer jeg tilbage, så fyrer jeg nogle klortabletter i. Så jeg har nogle klortabletter med, så fyrer jeg i, og så koger jeg det, og så bruger jeg det kun til madlavning.
jeg har stadigvæk 75 centiliter, til, som jeg kan bruge til at drikke. Så det burde være rigeligt til morgen. Der ligger en 3-4 km fra der, hvor jeg egentlig skulle have gået hen. Der skulle være frisk vand, så der går jeg hen i morgen og får vand. Der går jeg hen i morgen og henter vand og får noget vand. Så det bliver kun som madlavning, så det skal nok gå. Ellers så kan det her så blive det sidste, jeg nogensinde laver. Det er ikke lige sådan nogen, jeg har mest erfaring med at lave. Men man skal jo lære det på en eller anden måde. Så man skal godt øve sig. Jeg siger godt nok, at der ikke skulle komme regn i dag. Men den der sky, man ser noget faretruende ud, bliver ret hurtigt mørkt lige nu. Jeg håber ikke, der kommer regn. Jeg har tænkt mig, at jeg skulle til at lave bål nu her. Så nu må jeg se. Det var så ikke regn, der var i de skyer. Det er sne. Okay, det er havl. Det er ikke sne, det er havl. Jeg er ret glad for, at jeg ligger herinde lige nu. Og ikke går rundt et eller andet sted derude. Fordi hvad er det, der godt nok bliver rigtig, rigtig sørgeligt. Hvad jeg lige gør i morgen, det ved jeg ikke helt, om jeg går og tager en kortere tur, så jeg kun går 13 km lige ned vest fra Silkeborg, og så går jeg hjem fredag fra Silkeborg, eller om jeg går hele vejen ned til nord for Masnede, og så tager jeg det sidste fredag, det ved jeg ikke endnu. Den tager jeg lige i morgen. Jeg tror også, det kommer lidt an på, hvordan vejret det er. Det skulle blive hundehammer koldt her de næste par dage nemlig. Så nu må vi lige prøve at se. Morgen. Torsdag morgen. Klokken er lidt over 7. Det har været en kold nat. Det er frostgrader udenfor. Der ligger i hvert fald frost på græsplænen. Jeg har sovet meget on og off, fordi det har været så koldt. Lige nu der venter jeg lidt på, at solen den kommer op over træerne, så jeg kan få noget varmere ind. Sådan en shelter, den er ikke specielt nem at varme op i en af mand og hund.
Planen for i dag, det er også sådan set at gå til gå sydpå, gå 25 km sydpå, og så overnat cirka 6-8 km uden for deres nede. Men den tror jeg, den har jeg lavet lidt om. Og så i stedet for, så følger jeg hervejen 13 km sydpå, så hopper jeg hervejen og går igennem en skov, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Og så ind til Silkeborg. Grunden til det er der egentlig, er der et par stykker til, men grund 1, og som egentlig er den primære grund, det er den praktiske logistikmæssige grund. Hvis jeg går sydpå, tager en overnatning mere, og så går til næste nede på fredag, så tager det mig 3,5 timer om at komme hjem fra næste nede. Hvis jeg derimod tager til Silkeborg i dag, så tager det mig kun en time, cirka en time, jeg kommer fra Silkeborg til Randers. Så det tror jeg gør. Den anden grund, den er, at egentlig er ret godt mættet. Med det der at være ude i naturen. Selvom det bliver man aldrig helt. Men jeg har fået det ud af det, jeg ville. Jeg har lært en masse nye ting. Jeg har fået øvet. Eller fået øvet, jeg har trænet og udviklet nogle af de færdigheder, jeg kan i forvejen. Få blive bedre til dem. Men turen i dag, det bliver alligevel en god lang tur. Jeg kommer bare til at gå og hygge mig så. Tag igennem en skov i Silkeborg, som hedder... Jeg har den ikke lige på det kort der. Men jeg får en god gåtur i dag. Ja. Og så tager jeg hjemgang i aften. Nu venter jeg bare på, at solen er så op, så det kan blive lidt varmere her. Det kunne være lidt rart. Så er jeg endelig kommet ud af posen. Det er en kold fornemmelse. Mine støvler, de er frosne. Så de er ret kolde her på. Jeg glæder mig lidt til, de tørrer op. Men solen er ved at stå op. Og her er bare vanvittigt flot lige nu. Koldt, men rigtig, rigtig flot. Nu er vi her varmen, og det er en måde at få på. Jeg ved da, jeg kan starte dagen med en lille rom. Den er i hvert fald ikke frosen.
Og en god ting ved, at det har frosset sådan i nat, det er, at alle de her mudret stier, som jeg gik og sang i går, de er frosset i dag. Det er bare fint. Så kan man så gå oven på det, så længe det varer. Det gør måske, at jeg ikke får så forudt til at støvle, de er heldigvis ved at tørre op nu. Og det er bare rart. Jeg stadig rundt på min skrald, leder efter en skraldspand. Håber snart, der kommer en. Det var dernede, at det egentlig var meningen, vi skulle have sovet i nat. Nu kan vi komme forbi her og tanke op på vand. Så hende der hunden gider med. Så. Jeg har på et eller andet tidspunkt i går fået strukket en muskel eller andet i min underben. Så jeg døjer lidt med mit højre ben. Så kan godt være, at jeg lige skal have en og have noget smertestillende. Nu her, når vi kommer hen og sidder. Så jeg lige kan klare det sidste, uden alt for meget besværet. Jeg kan godt mærke, at jeg går lidt langsommere dag, end jeg plejer på grund af det ben der. Så nu får jeg lige noget smertestillende tanket op på vand. Så bliver det nok godt. Så er vi videre. Fået tanket op på vand. Kom der med vores affald, og jeg har fået dopet mig selv. Så nu er det bare at komme videre i dagens program. Se hvordan det går. De sidste 3 km gået ved siden af en motocrosspane, hvor de har kørt på. Det larmer jævnt meget. Så er det bare, at man bare sætter pris på at komme ind i en skov som den her. Jeg kan stadig lige sådan høre den svagt i baggrunden. Men kom ind i en skov som den her, hvor man kan høre fuglene synger, og der bare ellers så stille. Ah, simpelthen bare så skønt lige her. Lige nu der går vi i noget meget bakket terræn, så pulsen kommer op. Man får varmen. Og det gør bare, at jeg er endnu mere glad for, at jeg har de her fjeldrevne kæpbukser på. For der er ventilation i siden. Der er lige på lynen. 2 lynlås i hver ben, man kan lyne ned. Så får noget luft ind til benene. Det gør bare vanvittigt meget. Det er bare skønt på sådan en dag som i dag. Jeg er gået lidt i snige jagtmode. Grunden står deroppe på toppen af bakken. Jeg ved ikke, om hun har set dem nu, tror jeg. Det må hun næsten have. De har i hvert fald set hende. Og begynder at duft af hede. Den her helt specielle duft, som en hede nu kan have. Det er rigtig hyggeligt. Det, er sådan, det minder bare en om sommer. Og man må sige, hver i dag. Så er vi godt på vej til sommer. Hvad er det går, så er vi ikke på vej til sommer. Men det er jo det, der er så fedt ved påsken. Det kan være knaldhamrende godt vejr, eller det kan stå ned og stænke og sne. Thank you.
en af de ting, som jeg har lært på den her tur, ud af ret mange, det er, at hvor endelig så dejligt det er at så tage afsted på en vandretur alene og nyde stilheden med sig selv, så er det endnu bedre at have nogen at dele den her stilhed med. Jeg tror helt bestemt, at jeg vil til at begynde at hive flere af mine venner med ud på vandreture, i stedet for ja, kun at tage afsted alene eller med kæresten. Så begynder at få nogle flere med, så de kan se, hvad der er, man mener, hvorfor man tager herud. Vi er hoppet ved Hærvejen nu her. Nu er vi ved at bevæge os hen mod Skorstryk, som ligger syd for Silkeborg. Så vi skal bevæge os igennem, for så at komme op til Silkeborg, så vi ikke kommer til at gå så meget ved faste veje med biler og sådan noget. Simpelthen det mest fantastiske område, det her. Det er alligevel et stykke ud i ingenting. Og alligevel rigtig tæt på Silkeborg, hvor der er så meget forskellige skov og bakker og natur. Simpelthen så flot. Lige oppe på bakken bagved mig, der ligger det mest charmerende lille hus. Helt uforstyrret. Vi er endelig kommet ind i den skov, jeg aldrig kan huske, hvad hedder. Og den hedder Vesterskov. Silkeborg ligger heroppe. Vi sidder... Nu skal jeg lige med på, hvor vi sidder. Vi sidder lige omkring der. Jeg har min finger. Vi skal gå 5 km herinde. Eller 3-4 stykker, før vi kommer ind til Silkeborg. Så man kan godt mærke, at man er begyndt at komme tilbage til civilisationen. Der kommer flere og flere mennesker. Og ja, der er flere og flere hus. Situationen, så jeg vil egentlig sige tak fordi I så med. Jeg håber vi ses en anden gang. Jeg vil godt slutte med et ordsprog. Kim han sagde det tidligere på ugen. Hvis barnet i manden dør, så dør manden. Pas godt på jer selv.